Nu kigger vi på centralerverbets placering, når vi har en hovedsætning efterfulgt af en ledsætning. Her har jeg min hovedsætning og min ledsætning. Nu kigger vi på, hvor er det, jeg placerer centralerverbet i sætningen. Det første er som sagt vores hovedsætning, som starter med jeg spiser frokost. Og nu placerer vi centralerverbet, og det kommer efter vores V, så derfor skal det hedde jeg spiser ikke frokost. Her har jeg min hovedsætning. Nu er den efterfulgt af en ledsætning, så her skal vi se på, hvor placerer vi centralerverbet. Så tager vi vores ledsætning, som starter med når, og så havde vi jeg er sulten. Nu vil jeg så placere mit centralerverb, og det skal så komme efter mit S. Så det skal hedde, når jeg ikke er sulten. Jeg gentager det lige, så vi har først vores hovedsætning, som hed, jeg spiser ikke frokost. Og så har vi vores ledsætning, når jeg ikke er sulten. Det var centralerverbets placering i en hovedsætning, efterfulgt af en ledsætning. Hvad sker der, når jeg har min hovedsætning og min ledsætning, og når jeg bytter rundt på dem? Hvor er centralerverbet? Skifter det plads, eller har det den samme placering? Vi starter med vores ledsætning først. Det var den, der hedder når jeg er, så har vi her, sulten, og der skulle vi have vores centralerverb her, når jeg ikke er sulten. Det er min ledsætning. Og her havde vi placeringen S-A-V. Nu kigger vi på, hvad der sker i den sætning, der kommer bagefter, som er min hovedsætning. Har centralerverbet skiftet plads, eller har det den samme placering? Vores hovedsætning, der kommer bagefter, hedder spiser jeg frokost. Nu skal jeg placere centralerverbet. Og centralerverbet skal nu komme efter spiser jeg ikke frokost. Så centralerverbet har skiftet plads. Så nu er ordstillingen, vi har vores V og vores S og vores A. Ordstillingen er nu, i vores ledsætning er den S-A-V, og i vores hovedsætning hedder den V-S-A. Det var centralerverbets placering, når vi har vores ledsætning først, efterfulgt af en hovedsætning.